Hej venner. Prøv at se en fyldt teatersal. Revykøbing er i den grad tilbage. Nu er der kun 1500 billetter tilbage i salen. Så hvis du skal nå at opleve revyen, så skynd dig ind og køb en billet nu. Hop ind på vores hjemmeside på nyk-revy.dk eller ring til vores billetkontor på 54 73 2x18. Vi glæder os til at se jer i Revykøbing, for vi er nemlig tilbage på fuld kraft.